Og jeg vil gerne starte i Isaias bog, kapitel 55, vers 1 og 2. Er der nogen, der har lyst til at læse det på dansk? Ellers får I det på engelsk. Eller på fransk, det bliver meget værre. 55, vers 1. Gid alle, som tørster, her er vand. Kom I, som ikke har penge. Køb korn og spis uden penge, uden vederlag, vin og mælk. Altså, jeg har et spørgsmål her. Altså, vi bliver udfordret af Gud til at komme og købe noget. Og indtil nu, det er godt. Men køb noget, uden at det koster noget, det giver ingen mening. Altså, man kan købe noget, hvis det koster noget. Hvis det er gratis, man kan bare nappe det. Men her skal man købe noget, der ikke koster noget. Og hvordan er det muligt i Guds regnestykke? Altså, hvordan kan man købe noget hos Gud? Og hvilken slags penge man kan bruge, hvis man kan gøre det på den måde. Og jeg vil gerne sige, at den penge, man bruger ved Gud, det er tro. Det er det, jeg vil gerne tale med jer om. Og kig på lidt i Bibelen, hvad der er sagt. Fordi i Hebræerbrev, kapitel 11, vers 6, det er sagt, at uden tro, det er umuligt. At, hvad siger man på dansk? At tilfredsstille Gud. Ja, yeah, it's impossible. Det er umuligt at tilfredsstille Gud. Så det vil sige, tro er vigtigt. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi ser på forskellige... Altså, nu er jeg franskmand, så jeg vil gerne bruge det der ord, revolution. Det gør man i Frankrig rigtig meget. Ikke også? Men hvordan kan Gud arbejde og forandre mit liv? Hvordan gør han det igennem tro, hvis man kan kalde det på den måde? Fordi for mig, jeg ser, at tro er defineret som en vandring. Og det begynder med åbenbaring. Altså, bund og grund, hvis Gud ikke bryder ind i vores hverdag, og hvis han ikke bryder ind i vores verden, det er umuligt for os at kende ham. På det øjeblik, hvor vi begynder at forklare ham, vi gør ham allerede mindre, end han er. Fordi han er langt større end det, vi kan fatte. Vi kan ikke forstå ham. Hvis vi kan, så er han ikke Gud. Giver det mening? Han er langt større, altså vi er så begrænset. Men det er det, vi har. Vi har de der ord. Så jeg tænkte, lad os prøve alligevel. Whoops. Så det første, vi har i Bibelen, der taler om tro, det er, at tro er ligesom en lille frø. Og jeg håber, jeg siger det rigtigt, og ikke den der quack quack. Altså frø og frø, det lyder ens i mine ører. Så, altså det er om den lille korn. Den lille korn, ja, det er bedre end frø måske. Den lille korn. I Matteus 7:20, altså Jesus siger, bare I har tro, lige så lille som en sennepfrø. Og det, der ser kendetegn, det er, der er lille. Nu skal jeg tage lige min notat, så jeg glemmer det. Jeg glemmer ikke noget. Altså, når man er gammel, som jeg er, så kan man glemme nogle ting. Ah, men du er ikke så gammel. Nej, det er jeg ikke. Jeg er kun 47. Ah, det er ondt. Jeg vil gerne sige, at det der med en lille frø, altså det er så lille, men der er potentiel for vækst i det. Der er potentiel for indflydelse. Der er potentiel for at bære frugt. Og jeg ved ikke for jer, men jeg synes som mennesker, vi er lidt sjov, fordi når Gud giver os nogle gaver, nogle gange kan vi godt lide at bruge dem. Og vi får tit ros for de gaver, som Gud har lagt ind i os. Anerkendelse. Kender I ikke det? Altså, vi kan godt blive afhængige af anerkendelse. Ja? Men frugt, der ligger på en træ, det er ikke der for træens skyld. De er for andres skyld. Kan vi være enige om det? Altså, de gaver, som Gud har givet os, har lagt ind i os, de er for andres skyld. Og jeg synes, det er svært, det der. Det er udfordrende, fordi i mit liv, jeg har tit oplevet, at folk opmuntrer en. Og det kan man godt blive afhængig af det. Det kan man godt synes, det er særlig fedt, det der, fordi det giver mig værdi. Men vores værdi kommer fra Gud, og ikke fra, hvordan mennesker ser os og tager imod os. Og jeg tænker, at når man har en lille frø, sådan der, som er helt lille, skal man lære at give værdi til det. Fordi
det, der kan blive til. Det næste, vi skal kigge på, det er ikke bare frø, men der er også en anden eksempel. Det er, at det er faktisk jord. Og der i Lukas 8:5, kapitel 8, vers 5-11, det er faktisk historie. Jesus fortæller en historie om, at der er en mand, der deler frø eller korn ud på markene. Og der er typisk, det er faktisk, hvilken type jord den lille frø falder i. Og her tro er faktisk noget, der er vigtigt at blande med den korn, der kommer. Så man skal blande det. Det vil sige, der er potentielt igen for vækst der. Og man skal høre noget. Det er sådan, det sker. Guds ord er potentielt, hvis den er mixed, altså blandet sammen med tro til at give vækst, til at give forandring i vores liv. Og det, der er vigtigt i den der, det er på engelsk, man vil sige, at vores respons, hvordan man giver respons til Gud, er ufattelig vigtigt. Altså, tro er altid, der er en udtryk i tro, og de giver respons. Vi giver respons til Gud. Det er det første. Altså, det kan ikke nyttes at bare høre. Man, på en eller anden måde, man skal give respons til det, man hører. Så er vi det næste. Her har vi, altså sådan kan livet se ud. Har I prøvet det? En lille labyrint. Åh, det kan I ikke se. På grund af lys der. Kan I se, hvad det er nu? Lidt bedre. Altså, nogle gange stod vi der, og så livet er lavet med ufattelig mange valg. Og hvordan kan man navigere der? Hvorfor vælger vi det, og hvorfor vælger vi ikke det? Hvad er det, der gør, at vi vælger det, vi vælger? Er det frygt, for eksempel? Er det fordi vi har lyst til det? Er det fordi vi er bange for noget? Og er det fordi Gud har sagt, og vi giver respons til det, han har sagt, så vi træffer nogle beslutninger? Altså, livet kan se sådan ud, en lille mørk labyrint. Svigermor gemmer sig et eller andet sted, dernede, i en mørk hjørne. Det skal man lige passe på, hvor man drejer, ikke også? Man kan møde hen, og så... Ja, men der er sagt i 2. Korinterne brev, kapitel 5, vers 7, at vi vandrer med, ikke med syn, men med tro. Det vil sige, det er ikke det samme som at sige, at vi ignorerer det, vi ser. Men vi lader ikke det, vi ser, bestemme det, vi gør, og hvordan vi vælger i livet. Nogle gange det ser fuldstændig tåbeligt ud, det vi gør. Altså Noah bygger en ark, hvor der er ingen vand. Ikke bare sådan en lille båd, som man kan nemt skubbe afsted, men en kæmpe båd. Hallo? Det er sindssygt. Altså, det ser tåbeligt ud. Og så mange gange vil Gud spørge os til at gøre nogle tåbelige ting, som ser fuldstændig... Altså hvis man bruger sin fornuft, det vil man aldrig gøre. At det er ikke det samme som at sige, at man skal ignorere det. Men man tager Guds ord eller Guds løfte så seriøst, at man bruger dem til at danne et billede ind i. Man giver respons i tro. Altså nogle gange, vi vil så gerne opleve noget derude, og så fra det vi oplever, vi tager det ind i, og så det giver os tro. Men det er ikke sådan Gud vil gerne fungere. Han giver os en lille frø, en lille korn i vores hjerte og siger, pas på den. Og hvis den bliver levende herind, ind i dig, så på et tidspunkt kommer du til at opleve det derude. Så hvis det bliver levende her, hvis dit hjerte bliver hårdt, det vil sige, hvis du modsiger, eller hvis du giver modstand til det, Gud vil gerne gøre i dit liv, eller igennem dig, det der sker i dit hjerte, den lille korn døde. Det vil sige, selvom det var Guds ord, selvom det var, som har ufattelig meget kraft i sig, altså Gud kunne bestemme til at proppe det ned i din halsen, hvis det skulle være. Han kunne tvunge dig til det. Ja, det, franskmand gør det en gang imellem. Proppe ned i halsen på en. Men det gør Gud ikke. Han har valgt at samarbejde sammen med os. Prøv at forestille dig en Gud, der kan alt, der gør sig ydmyg på den måde. Han vil gerne samarbejde med os. Han vil gerne have vores
at vi er villige, samarbejdsvillige. Så er han sådan, at han vil gerne samarbejde med os, og han spørger os om lov, og så giver han løfte, og han venter for vores respons til det. Jeg synes, det er spændende i gamle testamente, historien om Abraham. Han er særlig kendetegn, fordi han er mand, som har tro. Han giver respons til Gud, han tror på ham. Og det, der er spændende, det er, at Gud giver ham en løfte, hvor han ikke selv kan. Altså, Gud giver dig ikke en løfte, fordi du kan. Han giver dig en løfte, fordi du får brug for ham, til at se ham virke igennem dig og ind i dig. Og kan du tage fat i det og have den lille korn vokse ind i dig, så vil du opleve det. Men hvis din hjerte er hårdt, eller for nogen grund er interesse i andre ting end Gud, så det, der sker, er, at den lille korn død. Og hvis det døde i dig, så vil du aldrig opleve det derud, selvom det var Guds vilje. Jeg tænker, at Gud har gjort sig selv i stand til, at vi kan give ham modstand, er fuldstændig, jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke forstå, at han har gjort det. Altså, Jesus har fortalt os, at vi skal faktisk bede til ham, lad din vilje ske, hvorhen? På jorden, som i himlen. Fordi i himlen, Guds vilje sker, men på jorden, det gør det ikke. Jeg har haft det svært at forstå det. Jeg tror, at når jeg snakker med nogen, som søger Gud, eller som har spørgsmålstegn til, hvorfor, hvis Gud er god, hvorfor sker det? Og det er enkelt. Det er fordi, det er ikke Guds vilje, der sker på jorden. Han vil gerne, at det sker. Det er ikke fordi, han ikke vil. Og så altså, hans plan sker, altså, med hans vilje, på mange områder sker ikke, fordi han har tilladt det. Han har tilladt, at mennesker vil gøre, altså han har tilladt, at vi har vores vilje, og der er en kamp om vilje. Og når vi er foran ham og spørger ham, men lad din vilje ske på jorden. Det vil sige er, i den jord, lad den lille frø vokse i den jord. Fordi du og mig, vi er lavet af jord. Og hvis Guds ord tager fat i os og bygger rødder ind i os på en eller anden måde, så bliver vi transformeret. Og så kommer vi til at opleve det, som han har sagt, han ved. Så Abraham er rigtig flink. Han troede på Gud, og så har han også prøvet at hjælpe Gud lidt på vej. Har I prøvet det før også? Ja, generelt, det fungerer ikke særlig godt, når vi prøver at hjælpe Gud. Jeg synes, det er spændende, fordi da Abraham giver respons til Gud om det, han tror på ham, men han hjælper ham alligevel, og så han får en søn mellem hende og hans kones tjener. Og han siger til Gud, jeg kan ikke få en søn med Sarah der, som min kone der, det fungerer ikke. Jeg har prøvet det mange gange, men det fungerer ikke. Og så derfor, ham der, den anden, det må være min søn, det må være ham, som du har sagt, lover til os. Det må være ham. Og så i 1. Mosebog kapitel 15, så kommer Gud igen til Abraham. Han kommer ned til ham i hans lille telt. Hvad er en telt? En telt, det er en menneskestruktur. Det er begrænset. Det var det sted, hvor han har prøvet med Sarah til at få et barn, som der ikke fungerer. Det var et sted, hvor der var skuffelse. Det var et sted, hvor der var en løfte, som var ikke kommet til det, han har regnet med. Og så, hvad er dit menneskestruktur, som er begrænset? Hvad er dit sted, hvor du er blevet skuffet? Også måske er din forståelse af Gud, måske er din forståelse af dig selv. Han var der. Og i 1. Mosebog, hvad gør Gud? Han kom ned til Abraham, og han siger det der ord. Han siger, kom ud af din telt. Gud kalder dig at komme ud af den der sted, den menneskestruktur, der begrænser din syn. Og den der sted, hvor du har oplevet så mange skuffelser, hvor du har sagt, men det har jeg prøvet, og det fungerer ikke. Og så Gud siger, men kom ud. Og så Abraham kom ud, og han siger, løft dine øjne. Det vil sige, der er så mange ting i vores liv, der siger, kig ned. Kig ned i skam. Kig ned
i skyld. Ikke også? Kig ned. Bøj dit hoved. Bøj din skulder. Be defeated. Ikke også? Hvordan siger man det der på dansk? Be defeated. Ja, du er overnød. Altså, det fungerer ikke. Du har prøvet det. Nej. Men Gud siger, kom ud af den der skuffelse. Kom ud af din telt. Og kig op. Løft dit øjne. Og så han gør det. Og så prøver de at se. Se, det jeg elsker med Gud. Han er simpelthen vildt. Fordi bare han giver ham en løfte lige det område, hvor han ikke kan have en søn. Med den pige der. Og så han ikke siger, du skal have ind. Men han siger, kig op på stjernerne. Kan du tælle dem? Så meget vil være din efterkommelse. Er det ikke sådan, man siger? Jo. Og så kig ned på korn. Ned på strandene. Så hvis man er i Danmark, der er rigtig mange strande der. Og tæl kornene. Der er nogle matematikere også, og nogle kloge hoveder. De har regnet ud, at der er billion flere stjernerne i galakser, end der er sandkorn på alle strande på jorden. Det ved jeg ikke, hvordan vil de har talt hver korn. Altså, de har lavet nogle målsætninger med forskellige ting og regnet det ud. Men det er rigtig spændende, at Gud giver den der, man kalder det extravagant. Altså det der, som er surrealistisk. Bare giv mig en, men så du taler om millioner, billioner. Altså, hvad sker der her? Og det kan jeg godt lide med Gud. Han kalder os til at løfte vores øjne, til at komme ud fra de der småtlighed, som nogle gange vi kan godt lide at være i, men som er kældig et eller andet sted. Gud vil gerne have, at vi lever en spændende liv. Vi har kun et liv her på jorden at leve. Make it count. Hvad har vi tabt? Ja, så tro er ufattelig spændende. Det giver os en relation til Gud i vores vandring med ham. Og så det, der sker med Abraham, er, at Abraham siger, okay, men giv mig en tegn. Ved hvad Gud gør i 1. Mosebog kapitel 15? Han bruger en måde, som i den tid, man ville gøre en pagt med en person. Siger man en pagt, det er også på dansk, ja. Godt, så jeg står op nu, og det er fordi, jeg skal illustrere lige det, der sker. Så jeg prøver at tale lidt højere. Så Gud siger til ham, okay, jeg laver en pagt sammen med dig. Det du skal gøre, det du skal tage nogle dyr, og du skærer dem i midten med din lille hobbykniv. Det kommer til mig. Altså, ikke også? Så han skal skære det der dyr i midten, og så skal han lægge en halv til den side, og den anden halv til den side, og så der er masser af blod og alt muligt. Altså når man skærer en dyr i midten, det hele falder der. Og så det, der sker på den tidspunkt, er at folk, hvis vi gerne lave en pagt, vi gør sådan, at jeg står her, og den anden person står der. Og så vi formidler den pagt, vi går igennem nu. For eksempel, det kan være, jamen hvis du bliver angrebet, så jeg lover, at der er mine våben, og kommer og hjælpe dig, og kan sammen med dig. Og hvis, og den anden siger, fint, og hvis du bliver angrebet, så kommer jeg tager mine våben, og kan sammen med dig. Vi skal nok beskytte hinanden. Det er en slags pagt, ikke også? Og når man har sagt det, så går man igennem det. Og så, nu står jeg i din sko, og du står i min sko. Altså, vi har byttet plads, og det som vi har sagt, er nu forseglet i blodet. Det er det, man gjorde i disse tider. Altså, jeg er glad for, at vi har stoppet med det. Altså, det er en rigtig god beslutning. Men så, Abraham, det er fedt, så han gør det. Han forbereder det helt. Og han vendte, fordi Gud har sagt, at han ville gøre det. Så han har givet respons til det der, igennem tro. Han har gjort det, der er blod over det hele. Og så han venter for Gud. Men Gud er rigtig god til at vente. Det er Abraham eller ikke, men han skal nok finde ud af det. Så Abraham venter. Han venter, og han begynder bare at være lidt træt af vente. Kender I ikke det? Er I ventet på Gud, hvor I er lidt træt af vente for ham? Hvor man mener, at kom nu, du må gerne skynde dig lidt nu, fordi jeg synes, altså, du har talt, jeg har handlet i tro, og jeg venter for dig. Og der sker ikke en dyt. Og så Abraham begynder bare at være lidt søvnig. Skal en lille morfar, eller en lille skjold, siger man, har jeg hørt. Det er nogle udtryk i Danmark for at sige, at man skal sove en lille smule. Men så kommer der nogle fugle, fordi det lugter, altså den der kød der.
Det lugter lidt, så de kommer, de vil gerne spise. Og så Abraham vågner op, hvad sker der? Så han strammer fuglene væk, og så han venter mere og mere, og så til sidst falder han i søvn. Og mens han sover, så kommer Gud, og så han er det eneste, der går igennem det der. Fordi han gerne vil, at Abraham ikke vil spolere den der pagt. Just fordi hvis man er to personer, der går igennem, hvis en af personer bryder sin løfte, så pakten er ugyldig. Ikke også? Og hvad gør Gud? Han siger, men jeg kan godt regne med mig selv, men jeg kender dig, Abraham. Jeg ved, at det kan du ikke. Så derfor venter jeg, til du falder i søvn, hvor du ikke ingenting kan gøre. Fordi det er lige præcis der, jeg gerne vil have dig. Og så når han sover, kan ingenting gøre. Og her i Guds nåde, så kommer Gud igennem og brænder det hele. Barbecue. Og så Abraham vågner, og så Gud har sagt, det er min pagt. Så han vågner op til det, og det hele bliver brændt ind, og så han ved, hvad der er sket. Og det er en super fed billede, fordi det er det samme, da Jesus kom ned. Ikke også? Det er ham, der kom ned til os. Hvordan kan vi komme op til Gud? Det kan vi aldrig. Alle religion, det handler om at komme op til Gud. Hvordan kan vi gøre det? Vi kan aldrig måle op til det der. Men Gud kom ned til os. Gud finder vejen til os, og det er sagt, at dem, som tror på ham, på Jesus, ligesom, altså det er Gud, der har gjort det her. Jesus sagt, det er fuldbragt. Finito. Du kan, altså, capisce. Whatever the language you want to use, right? It's done, dear. Det vil sige, pakken er. Det er sket. Vi er fri. Og det synes jeg er fantastisk. For mig, altså det der giver mig tro, jeg ved, at jeg kan ikke gøre for Gud. Altså, det er ikke det samme, om jeg skal jeg ingenting gør sammen med ham. Men jeg kan ingenting gøre for hans behag. Jeg kan ingenting gøre for at fortjene noget som helst. Men jeg kan gøre nogle ting sammen med ham, fordi jeg er frelst. Fordi jeg tror i ham, jeg gerne give respons. Så det har Abraham gjort. Okay, det er det. Jeg har indtil vundet, indtil i morgen, klokken 7. Åh nej, tænker I. Vi skal lytte til franskmændene med hans dårlige accent. Det går fint. Det går fint, jamen tak. Det er ingen problem. Jeg tror, at Helion er i gang med at filtrere jeres hører, så I kan høre og forstå, hvad der bliver sagt. Altså, tro kommer igennem det, man hører. Hvad lytter du til? Hvilken stemme giver du ret til? Altså, din hører er ikke nogen skraldespand. Nogle gange kan man virkelig sortere det. Men det, du hører, vil give dig tro, eller det vil give dig frygt. Den verden, vi lever i. Hvilken stemme har du givet magt til at komme ind? Altså, bare en lille frø. Eller en lille korn, altså. Der kommer ind i dig. Altså, det er godt, vi hører, men vi skal også stille. Hvad er det, der kommer ud af din mund? Er det også tro? Det er ufattelig nemt at vide, hvad der sker i et persons hjerte. Man skal bare lytte til det, der kommer ud af deres mund. You're betraying yourself. Men nogle gange har du aldrig oplevet det, hvor du oplever noget, og så ud af det, du oplever, så kommer der noget ud af din mund, og du vidste ikke, hvad det var der. Ikke? Og så siger man, undskyld, jeg mindte det ikke. Altså problemet er, jeg mindte det. Jeg vidste ikke, det var der. Det er fordi, vi lærer at være høflige. Ikke? Og det vi mener, vi prøver at formulere det på en måde, som det er pænt. Det er så pænt, så det er uforståeligt. Det er så pænt, at den anden person ikke forstår det, vi endelig gerne vil sige. Så vi er frustreret, og den anden super, det er så fint, det går helt godt. Nej, det går rigtig skidt. Ellers, Gud vil gerne, altså Gud er Gud nok, og han kan godt tåle vores ærlighed. Ærligt eller herligt? Ærligt. Ærligt. Jeg ved aldrig, hvilken en af de to det er.
Ej, hvor herligt. Ej, hvor det er ærgerligt. Ej, igen. Danskene og deres ord, det er utroligt. Når man tror på noget, man kan ikke lade være med at tale om det. Ikke også? Ah, jeps. Og så, da jeg var en lille dreng, jeg elskede at kæmpe imod min bror. Han var mindre end mig, så det var nemt. Jeg vandt tit. Men der var masser af energi, og vi slås. Jeg slås med min far, og vi slås med det. Altså som dreng, det kunne vi godt lide. Der var masser af energi i os. Jeg tror, der er noget i os som mennesker, der gør, at vi har lyst til at kæmpe for noget, der er værd at kæmpe for. Det er bare vigtigt at kæmpe. Det er god kamp. Og tro er det god kamp. Det er en kamp. Jeg kan rigtig godt lide historien i den gamle testament om David. En lille hyrde. Og så han er ude på markene, han passer sin får, og så der er kamp mod filisterne, og hans brødre, de er ude på kampen, og der sker ikke en dyt, fordi de er alle sammen bange bukser på den tidspunkt, fordi der er en kæmper, der hedder Goliat. Har I hørt om ham? Altså kæmpe Maurit, altså kæmpe svær og stor mutter, altså... Han var ikke franskmand. Så... ja, okay, tak for det. Nej. Jeg kan mærke, at jeg går igennem. Så han var ikke franskmand, han var filisterne. Og David blev sendt her hans far for at høre, hvordan det går. Velkommen. Der var ingen mobiltelefon, så de kunne ikke sms med en anden. Så han sendte søn afsted og sagde, gå og tag noget ost og noget lidt vind og så videre og giv det og se, hvordan det går med din... brødre. Så han går derover, og så det, der sker, er, han ser, hvad der sker. Ikke? Også han ser Goliat, der kom, og hårne, eller hvordan? Ja. Han hårne Guds folk, og han hårne guld, og han hører på det, og når de har ham rejse sig, han vil gerne kampe, han siger, hvad sker der her? Og så hans storebror, han møder ham, og storebror siger, her, jeg kender dig. Jeg ved, hvem du er. Jeg ved, hvor sneaky, altså hvor ond du er. Du er kommet her for at se kampen. Du er kommet her. Ikke? Og han prøver lige at gå i kamp mod sin lille bror. Han ved det godt, det er nemt, han er større, han skal nok få tæsk på ham. Men David gør noget, som er ufattelig vigtigt her. Han nægter at kæmpe den forkerte kamp. Han kunne godt have kæmpet mod hans bror der og sige, jamen det er ikke rigtigt, det er ikke min intention der, jeg bliver sendt af far, men det gør han ikke. Han siger, hvad har jeg gjort? Og så han gør det bedst, du og jeg kan gøre i den situation. Han vender ryggen, og han går og besejrer Goliat. Han kæmper der, den gode kamp, den kamp om tro. Der er noget, der rejser sig i ham. Han har hørt det, der bliver sagt. Og der er tro i ham, han ved, han kender hans Gud, og så han proklamerer noget. Tro gør ham, at han siger noget, og så gør han det. Jeg tror, du og jeg skal kæmpe den rigtige kamp, den gode kamp. Ikke den forkerte kamp. Vi kæmper ikke imod flesh and blood, altså mod mennesker, men mod... Yeah, principalities and powers, thank you. Jeg har godt magten. Vi kender fjenden. Det er ham, der skal besrege. Vi skal ikke kæmpe den forkerte kamp. Nej, her er en god nyhed. Jeg vil sige, du kæmper ikke alene. Efeserne 6:16 siger, at tro er som et skjold. Altså, da Paulus bruger det, han bruger det bedste, der findes i hans verden. Han bruger det romerske skjold. Nå, det, der er vigtigt med det romerske skjold, det var aldrig ment, at man skulle bruge det alene. Det er ikke single combat. Altså, det er ikke at gå der og one-man-show, og jeg er helte der, og skal med min skjold stoppe alt. Nej, det, der var vigtigt med den skjold, det kunne fungere i enhed sammen med andre skjold, så var du beskyttet. Det var sammen med andre. Altså, du har brug for en mand, der har tro til din venstre, til din højre. Ombevæg dig. Man har brug for en anden. De har brug for din tro, og du har brug for deres tro. Hvem kæmper sammen med dig? Hvem kæmper sammen med dig?
du har brug for deres tro, de har brug for din. Så jeg vil sige, hvad er tro endelig? Min forståelse af tro er det der. Det er, jeg vil sige det på engelsk. You are allowing God's word to become your inner reality, even before you've experienced it out there. Så du tager Guds ord, og du giver plads til Guds ord ind i dig, og det bliver en virkelighed ind i dig, før du har set noget som helst derude. Det bliver så levende i dig, at du taler om det, du drømmer om det, når du investerer noget, så det er i den der drøm, du har fra ham. Du lever i det, før der er sket overhovedet noget derude. Så jeg vil sige, at jeg tror, det er en respons til, hvem Gud er, hans løfte og hans plan. Det er centreret ikke mod dig, men mod ham. Ikke hvad du kan, men det han kan igennem dig. Og der er grund til at være spændt med glæde og forventning. Fordi Gud er ret god til at gøre hans del. I virker ikke helt overbevist, men det kan jeg godt fortælle jer. Det passer. Det der sker, når man har tro, det er, at man går igennem en proces sammen med Gud. Og det første er, at tro er altid revealed. Det er sådan, det begynder. Altså åbenbart. Nummer to, tro det er altid resisted. Der er modstand på det. Nummer tre, tro det er altid refined. Det vil sige, den er aldrig, altså når vi har tro, den er lidt uren, vil jeg sige. Det vil sige, det er altid vores egen motiv, vores egen menneskelighed, der går lige ind i det. Men det gør ikke noget, fordi Gud ved det godt alligevel, at det er der. Det ved vi ikke altid, men det skal nok, han skal nok vise os det. Skal nok hjælpe os på vej, men Gud vil gøre os ren. Nummer 4, det er at tro, det er altid rewarded, belønnet. Nummer 5, det er altid reproduced, det vil sige, du har det ikke for dig selv, du bærer frugt, det vil sige, andre bliver inspireret af din tro. Og nummer 6, det er altid remember, man vil huske det. Hebræer kapitel 11, det fortæller dig, Ulle, at alle de folk, der er gået foran dig, de troshelt, man kalder dem. Det vil sige, det er Guds perspektiv på deres liv. Og hvad var tro? For Gud så at se, det der, det var tro. Og Gud lagt mere til det. Så hvis man kigger på alle de der processer, det er det, der sker. Så jeg tager nogle af dem, snakker en lille smule om det, og så tror jeg, så er vi landet det, hvor vi skulle være. Det første, det er, tro er altid åbenbart. Altså, hvis Gud ikke gør det, det nytter sig ingenting. Det må komme fra ham. Det vil sige, Gud må lagt noget ind i os, ligesom han har gjort os Abraham, os Noah, os Jakob, altså Josef, you name it. Alle folk, der Gud er kommet, giver noget til dem. Og så nogle folk vil sige til mig, jamen, jeg har virkelig bedt til Gud, vælge din vilje for mit liv. Og jeg har ikke rigtig fået nogen svar. Og jeg vil sige, det er tit en ærlig bøn. Det er bare en forkert bøn. Fordi du kan aldrig virkelig finde ud af det svar. Jeg synes, der er format af dig i den bøn. Det rigtige bøn vil være, hvad er din vilje, Gud? Punktum. Ikke i mit liv. Hvad er din vilje, Gud? Fordi det er nemmere at sige svar til det der, hvis du læser den der. Guds løfte, altså Guds ord. Hvis du læser den, så finder du, hvad Guds vilje er. Og så bagefter kan du sige, hvordan kan mit liv tjene Guds vilje? For du, det er dig der, I surrender, altså vi har sunget den sang, hvor du lagt dit liv til Gud og siger, hvordan kan det tjene dig? Og så nu, det, altså jeg lover, det mere du læser det der, der sker noget helt fantastisk, det er, når du begynder at åbne den der, vil du hvad den gør? Det begynder at åbne dig op. Og du begynder at læse bogen, og bogen begynder at læse dig. Jeg ved ikke hvorfor, men det er Gud, der har valgt at gøre det på den måde. Du begynder at se dig selv ind i det. Gud begynder at tale til dig, og så lige pludselig, du vil finde faktisk, hvad Gud vil gøre for dit liv. Altså problemet er bare, hvis vi ikke giver sted til at tage Gud seriøst med det, han har sagt, hvorfor skulle han sige noget nyt til os? Hvorfor skulle han det? Han har allerede sagt helt vildt mange ting, som er vigtigt for os, for den verden, vi lever i, for vores liv.
Og hvis vi prioriterer det, han har sagt, hvis vi giver respons til det, så vil han også. Hvis vi træder ned til ham, træder nær til ham, så træder han nær til os, som vi har hørt. Så respons til Gud. Det er det engelske ord nogle gange, der kommer. Det næste er, altså vi giver respons med, der er altid en risiko med tro. Sådan er det. Altså det der psykolog, dem som er altså kloghovedet, altså mine fire forældre, de er psykolog. Så det har jeg snakket lidt med dem om, og så det har de, jeg har også læst det, at som folk, som mennesker, har vi brug for at blive forstyrret. Vi har brug for sikkerhed, og vi har brug for adventure. Vi har brug for risiko, ellers så vi lever ikke rigtigt. Vi har brug for begge dele. Altså problemet i vores verden, det er, at vi finder vores sikkerhed i ting. Altså vi er et hus, vi er en bil, det er flere ting, vi har. Altså vi gerne har være sikret. Og så vi vil gerne have adventure. Vi vil gerne opleve det, altså vi rejser måske, eller vi, altså, det kan være alt muligt. Ikke også? Men vi laver adventure med relationer, for eksempel. Og så det er fuldstændig forkert. Faktisk, Gud vil gerne, at vi finder sikkerhed i relation med ham. Og vi finder adventure derud med vores ting. Oplever, at der er en chance, risiko. At leve det liv, vi er kaldt til at leve, gør en forskel. Yes, det er det. Næst er at tro, det er altid, får altid modstand. Og det kan jeg godt lide der, at hver eneste menneske, vi kan læse om, de skulle have tro på Gud. Og tro, det er faktisk kunne se igennem den tillid, vi viser til Gud. Ikke kun, men det kan vise. Og en af de største ting, vi kan give til Gud, det er lydighed. Lydighed, det er en lovprisning til Gud, fordi det er et offer. Lydighed, det er at gøre ikke min vilje med din vilje. Mindre mig, mere dig. Lydighed, det er at tage Gud seriøst på. Det er en offer. Det er en lovprisning til ham, fordi vi giver ham tillid. Når vi giver tillid til Gud, vi har tillid til, hvem han er, hans person. Han er god, men ikke kun det. Vi har også tillid til, han kan. Han er almægtig. Han kan det hele. Ikke også? Så vi har tillid til den, han er, og det, han kan. Yes. Så fjerne vil altid gå imod. Altså, jeg tror på, Gud nogle gange venter for os. Hans velsignelse venter for os. Bevæg lukke døre. Altså, jeg ikke tror, personligt tror jeg ikke, at Gud vil åbne alle døre for os. Jo, det gør han, men det jeg mener, at nogle gange har vi den fornemmelse, at det bliver nemt walk in the park, at alle døre åbner sig. Nogle gange døre, som skal åbnes, er lukket. Og Bibelen siger, at vi skal banke, og de bliver åbne. At når vi skal bede, man skal spørge, man skal søge, og man skal banke. Banke. Ikke banko, men banke. Ja. Så, og vi skal være klar over, at vores tro vil få modstand. Før det går godt, det vil gå skidt. Og hvad sker det med os? Der var en gang, hvor Jesus var sammen med disciplene på en båd, og der var storm. Jesus har sagt til dem, lad os gå over på den anden side. Han har givet dem en løfte. Han har sagt, vi skal på den anden side. Vi går op i en båd, og så Jesus. Hvad gør han? Han sov. Jeg synes, Gud sov nogle gange. Vi oplever noget, altså vi har brug for ham, og så det er som om man sover, han venter. Og så disciplerne, de kæmper. Ikke også? De kæmper på den lille skib der. Og så det er tit sådan i vores liv. Gud siger noget til os, og så vi er lydige, og så vi går også på vores lille menneskestruktur igen, den lille skib. Det er en menneskestruktur. Og vi krydser over. Ja, hvad? Vi krydser over. Og så lige pludselig, der er modstand. Der er bølgerne. Der er storm. Og hvad sker det? Vi skifter fokus. I stedet for at krydse over, hvad gør vi nu? Vi prøver at overleve.
Og hvad siger til Gud? Hvad siger vi til Gud, til Jesus, ligesom de gør i historien? Don't you care? Er du ligeglad? Er vi døde? Har I prøvet det, når det går så galt i dit liv, og så du tror, Gud er ligeglad med dig? Og det har han ikke. Hvor, når vores tro er blevet testet, så det er som om, at der er noget i os, der døde, som skulle døde. Og der er noget af Gud, som får mere plads ind i os. Og vi får gavn af det. Den næste gang, det er næsten det sidste, det er det. Vores tro er også refined, altså bliver, hvordan man siger det? Raffineret. Refined. Raffineret. Jeg kan rigtig godt lide, at der var en lille dreng. Det er en rigtig historie. Den lille dreng, han bor i en by, og han vil gerne arbejde med sølv. Så han går ned i en blacksmith. Hvordan kan man det? Sølvsmed. Han går ned til sølvsmed, og så en banker på dør. Så man kommer ud, en ældre mand, som har åbenbart arbejdet med det et stykke tid, og så siger den lille dreng, hey, jeg drømmer om at blive sølvsmed, jeg vil lave moneter også. Og så siger han, må jeg ikke komme ind og se, hvad du laver? Jeg lover, jeg ikke forstyrrer, jeg lover, jeg sidder stille. Og så den ældre mand siger, jamen, kom ind, du kan bare kigge, hvordan jeg gør. Og så han kigger på meget spændt på, hvad der sker. Og så den ældre mand tager sådan en lille stykke sølv, som man lægger i en krukke, en form for krukke, og så stikker han det midt i ilden, ligesom man kan se på billedet. Og så han kigger på det, og den lille dreng siger, hvad laver du? Jamen, jeg varmer sølv der, fordi der er masser af urenhed, der skal væk. Nå! Men hvorfor skal det væk? Sådan bliver det mere, det er mere værdigt. Altså det er mere værdigt, der er mere værd på det. Det bliver bedre, så sølv bliver skinnende. Og så siger den lille dreng, okay, men hvornår ved du, at det er klar? Hvornår ved du, at alt er brændt ned, og det er klar, og det ikke bliver til spild? Tænk nu, hvis der går ild i det sølv. Og den ældre mand kigger på ham og siger, det er rigtig nemt. Jeg skal kigge på den sølv. Hele processen igennem, og så på en tidspunkt, når alle urenheder er brændt væk, så vil jeg se mit billede spejle sig i sølv. Og når det sker, så er sølv klar, så tager jeg det væk. Tænk på det, om Gud gør det samme med os. At når vi oplever det, der er vanskeligt, og vi oplever, at vores tro bliver der modstand, måske i virkeligheden, altså, no weapon formed against you, kan prosper. Altså, ingen våben, der er skabt til at destruere dig, kan have effekten. Nu, jeg citerer Bibelen på min anden fortolkning, men det essentielle i det er, at Gud bruger det, som er skabt til at destruere dig, til at skabe dig, til at forstærke dig, til at gøre dig, altså til at rense din tro. Du bliver mere værd på den måde. Og han har øjne på dig. Det er ikke fordi du fornærmer måske, at du er alene i det. Det er kun en følelse. Du er aldrig alene. Gud har øje på dig. Selvom det brænder, selvom det er svært, selvom det er hårdt. Og jeg vil sige, at tro det altid, altid belønner os Gud. Det er et spørgsmål om timing. Han kunne godt skynde sig lidt mere nogle gange. Ikke også ligesom Abraham. Altså, han har godt nok ventet langt, ligesom Noah, der byggede sit ark. Det var også lang tid. Altså, Gud tager sin tid. Man kommer aldrig for sent. Det sidste ting, altså, hvis tro er den respons, vi kan give til Gud, hvis der er en risiko ind i tro, vi skal også lære til at give rest, til at slappe i Guds timing. Slappe i Gud. Han er i kontrol, det er vi ikke. Vi skal slippe kontrol for tidlig. Vi skal have tillid til ham. Det er en standtid. Jeg ved ikke, hvor du er i din vandre i tro, og hvor er det, som du oplever, det der er talt til dig, og det håber jeg, det er gjort. Men jeg inviterer jer til at lukke jeres øjne, og bare lige hvor I er, lige enkelt, tag en samtale med jeres far i himlen.
lige snakke med ham om lige der, hvor du oplever, at det der det var til mig. Så må det være Elion, der rækker ud til dig. Giv respons til ham. Jesus, jeg beder dig om din nærvær, som er her, må mærkes. Jeg beder, at vi må opleve, at du taler til os lige, hvor vi har brug for at blive opmuntret eller udfordret. Tak, fordi vi vil gerne passe på vores tro, som lever ind i os. Tilgiv os de gange, hvor måske har vi mere tro i fjendens magt til at destruere os, end vi har tro ind i dig til at befri os. Til at gøre din vilje i os, Gud. Jeg beder om, at du må gøre det, som du gerne vil gøre i os. At vi åbner op til dig, og vi sætter os til rådighed til dig. At Jesus, du må ære i vores liv. At du må styrke vores tro. At du må lære, at vi behøver ikke at være alene i vores kamp. At vi kan kæmpe det gode kamp sammen med andre. Og stå shoulder to shoulder, altså skulder til skulder, og hjælpe hinanden. Styrke hinanden, stå sammen med hinanden. Tak for du er sammen med os, Jesus. Tak for de risiko, vi kan tage sammen med dig. At vi kan leve en spændende liv. Et liv, der er værd at leve. Hvor vi har en impact. Hvor vi gør en forskel. I dit rig. For din ære, Jesus. Du er værd at leve for. Du er værd at kæmpe for. Du er værd at ofre for. Tak, at tro vil altid være belønt hos dig. Hjælp os at være tålmodige og ikke give slip, før du siger, at det er nu. Hjælp os at være trofast, ligesom du er trofast. Tak, at du forandrer det i os, at vi kan stole på dig. Du bringer den der transformation indfra. Tak, Jesus, at vi kan stole på dig. Amen. Amen.